Så er det fredag. I dag skal vi smage endnu en mousserende vin. Denne gang en spansk mousserende vin, Cava. Vi ved ikke så meget om den. Vi rykker låget af den. Vi rykker lige låget af den. Og så får vi lige hældt op. Igen er min kældergæst lidt sky, men mon ikke hun vil smage på den alligevel. Den smager faktisk rigtig fornuftig, frisk og tør og lækker, som den skal være. Som I kan se, så er der 2 flasker, 2 styks, 150 kroner. Menu. Skål og god weekend.